Godmorgen venner, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. Det er søndag i dag. Skal jeg? Det er søndag i dag, hvor jeg filmer den her video. Det er derfor, jeg ser sådan lidt søndagsagtig ud med tæppe, og vi hygger. Jeg sidder inde på kontoret og skal til at redigere et par videoer, inden at jeg sådan gør mig ordentligt klar til dagen. Så ja, jeg vil bare lige sige hej. Velkommen til. Vi skal bare have det hyggeligt. Det bliver fedt. Jamen ja, det bliver simpelthen. Jeg har fået makeup på, og jeg har normalt tøj på, og vi sidder i en bil, og det kan kun betyde én ting, nemlig at det ved jeg ikke, det kan betyde, at jeg skal noget semi vigtigt. Skal vi kalde det det? Det skal jeg faktisk bare overhovedet ikke. I bliver lige sat sådan, så jeg kan se os begge to. Vent lidt. Jeg tror overhovedet ikke, man kan se os. Kan man det? Selvfølgelig, jeg kan ikke se noget med mikrofonen. Ja, vi sidder i bilen, fordi vi er på vej mod Indre By. Vi skal nemlig ud og kigge på lejlighed, og det er overhovedet ikke, fordi vi skal til at flytte lige nu, eller står akut og mangler et sted at bo. Det er bare fordi, vi begge to har sådan lidt drømme om at komme tættere på byen, og derfor så er vi sådan lidt ude for at explore vores muligheder. Vi skal kigge på lejligheden på Amager, for der vil vi begge to gerne tilbage til. Det var der, jeg boede, inden at vi flyttede til Nordsjælland. Det laver vi lige sådan en lille hyggelig søndagstrip ud af. Og så skal vi også i Fields, ikke skat? Ja. Yeah! Jeg savner virkelig at bo centralt. Jeg savner at bo der, hvor alle mine venner er. Så er der blevet kigget i lejlighed. Det var sgu meget fint. Nu ser vi, hvad der sker. Vi gider ikke at få vores forventninger alt for højt op, fordi vi har ligesom været igennem det her boligmarked før, og man bliver bare så nemt skuffet. Men det var pissefedt. Så det var det. Nu er vi lige, jeg ved egentlig hvorfor, men vi kører lige hen til mit gamle kollega. Så de er der ikke ved det, så boede jeg på Grønjordskollegiet på Amager, inden at jeg er flyttet sammen med ham her. Så der skal vi lige hen for nostalgiens skyld. Det var sådan første sted, jeg følte mig ægte hjemme. Det var det. Det er også derfor, jeg så meget, så virkelig gerne vil tilbage til Amager. For jeg har boet 1400 steder, og Amager har bare mit hjerte. Jeg sidder her og bliver lidt i tvivl, om jeg har fortalt jer, at vi er på vej i Fields. Fulde mener ikke, jeg har. Jeg har en feeling af, at det har jeg. Men nu ved I det i hvert fald. Måske to gange. Det er sådan en rigtig vloggervinkel, det her. Det er Fields skoene. Vi har ansigtsmask på i nat, skat. Aften havde det. Avocado. Det er den, der bobler. Der er genanvendelige vatrundeller i normal til 37 kroner, venner. Det er billigt. Jeg har svært ved at styre mig, når først jeg er i normal. Se, nu snakkede jeg jo i min IKEA-vlog om, at jeg ikke kunne finde efterårsduftlys. Det kunne jo være her i H&M Home. Det lige havde det, jeg søgte. Altså, nu købte jeg godt nok også i de normale, men alligevel. At være i et shoppingcenter med dig, skat, det svarer til at være ude og handle med din barn. Jeg vil have en is. Fute, han er blevet så voksen, at han gerne vil i Bilka for at kigge på støvsuger og tørretøjstativer. Hvad hedder sådan en der? Tørretøjstativer. Tørretøjstativer. Så fik vi handlet lidt i Fields. Jeg skal nok lige vise jer, hvad vi har købt, når vi kommer hjem. Vi snakkede lidt om lige at tage forbi Bronos, bare for at se, om der er lang kø. Hvis der er, så magter vi ikke, men hvis der ikke er, så skal vi altså lige prøve at se, hvad den der hype er omkring, fordi alle er på fucking Bronos. Så nu må vi lige se, om det er så godt, som folk siger. Jeg har faktisk aldrig rigtig været en donut-pige. Har du heller aldrig været en donut-pige? Glem det, venner. Det kommer ikke til at ske. Vi er hjemme, og inden at vi går en tur med Max, så tænker jeg lige, at jeg vil lave et lille mini-haul. Vi har købt en hel masse køkkenruller i Bilka, som Putte han står og arbejder med lige nu. Kan du eventuelt lige svinge ind her forbi, så folk kan se, at jeg taler selv? Køkkenruller. I Bilka købte jeg også sådan en stor pakke med 10 poser fedtfattige popcorn, fordi de kan virkelig godt lide at snakke hjem aftenen. Der er kun ca. 300 kalorier per pose, så det er virkelig godt, når man får late night cravings. Derudover så købte jeg også en Mr. Love Water i deres eget mærke, det der levevis der. Og der købte jeg også en creme til ansigtet, fordi dengang jeg havde
pæn hud, der var det de her produkter, jeg brugte, som, altså dem ved jeg i hvert fald ikke fucker min hud op, og den er virkelig slem lige nu, så jeg er desperat. Så var vi i normal, hvor vi købte forskellige ting, blandt andet en tandpasta. Vi købte jo de her genanvendelige vatrondeller, som er store for det første. Jeg ved ikke, om man kan fornemme, hvor store de er, og for det andet, så koster de kun 37 kroner. Og alle de andre steder, jeg har set, at der har været vatrondeller, der har været genanvendelige, der har det været sådan noget over 100 kroner, de kostede. Så kæmpe anbefaling, kæmpe skud, det er af mærket Pure Living Healthcare, og det er 100% økologisk. Skal vi lige hive en ud for at se. Der er, hvor mange vatrondeller i? 1, 2, 3, 4, det ved jeg sgu ikke. Hvor mange er der i? 10! 10 stykker i, og de er alle sammen så store her. Det synes jeg altså er en ret god størrelse. Så vil de jo så vaskes i vaskemaskinen. Så købte jeg også plaster. Det manglede vi. Det her, det er sådan noget til vabler, fordi Fudde, han synes, han skal gå virkelig langt lige om lidt. Så købte vi noget plaster også til vabler. Hvorfor har du købt to vabelplaster? Hvorfor ikke? Ingen kvaler, Katrine betaler. Og noget mere vabelplaster. Så kan jeg sgu da godt forstå, at det blev så mange penge derinde. Pludselig man er en idiot. Og noget mere vabelplaster. Altså, hvor mange vabler regner du med at få? Noget almindelig plaster, som egentlig var det, vi kom der ind for at købe. Og så har jeg købt et duftlys. Ups. Med duften af sådan noget. Det dufter lidt af sådan noget nyvasket tøj. Og det tænkte jeg, det kunne være rigtig nice at have ude på badeværelset. Og sidst men ikke mindst, så købte jeg to af de her masker, som jeg Fudde skal bruge i aften. Det er de der, der bobler op. Fudde, han sidder og ser rigtig glad lige nu. Ej, hvor ser du glad. Skal vi se, hvad de her nye rondeller kan? Jeg synes, det er spændende. De er sygt bløde. Jeg glæder mig her meget til at prøve dem. Overvej også lige, hvor mange vatrondeller man kan spare. Altså sådan, jeg kan godt finde på at bruge sådan noget træ eller sådan noget for at fjerne min makeup. Og de rører bare direkte i skraldespanden. Det er altså smart. Det kan noget. Er du klar? Ja. Okay, nu læser jeg vejledningen højt for dig, ikke? Først så rengør... Undskyld. Så rengør du og tør dig i ansigtet. Nu har jeg renset mit ansigt, så det er bare det der. Det har du ikke. Ja. Hmm. Øh! Åh, den er fedtet. Ja. Fuck, hvor nøj er den, mand. Åh, det er koldt. Ej, det her er jo også godt, skat. Hvor fanden... Hvor fanden er munden? Nå, det... Kan du? Kæft, hvor er de grønne. Nej. Føler du noget små påskat? Jeg sidder her og redigerer videoen og kan se, at det sidste klip, jeg fik optaget, var et meget, meget smukt shot af Fudde, der sidder med sin ansigtsmaske på. Så her kommer outroen, I har ventet på. Tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt. Der var sådan en random søndagsvlog, men sådan er vores søndag bare generelt. Vi tuller bare lidt rundt og hygger. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at se med. Husk endelig at like og subscribe. Og stay tuned, hvis I gerne vil holde jer opdateret på projekt lejlighedssøgning. Jeg skal nok love at komme med opdateringer løbende, som sagt. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej.